bliver jo ikke noget. Der er et squad foruden os. Ja, I er her. Ej mand, jeg ved ikke hvor jeg skal lande hen. Der er også nogle andre her. Nå, det er en bot, kan man se. Man kan bare se, at det er en bot på den der måde, de vender sig i luften. Hvis jeg dør til sådan en nu, ikke? Ja, jeg har lige dræbt en bot. Du burde ikke kunne se for nogle sekunder, hvor hans mate er. Ja, jeg kan godt se dem. Ja, der er to herinde. Jeg går direkte ind på dem. En nok. Nogen, der er shotgun-skud, jeg har. Tre. Nogen af der er shotgun-skud. Nej. Nej, jeg har faktisk lige fundet en shotgun. Har I styr på det hele? Ja, jeg kan det. Jeg burde jo også godt. Hvor er han smidt? Der ligger en blå tag. Og nu er det lige meget, man ikke. En blå tag, hvor? Er markeret den? Okay. Jeg forstår ikke det her. Har I fået alle sammen? Hvad? Er her nogen? Hallo? Ja. Har I fået dem alle sammen? Ja. Nej. Hvor mange to tager Rikard? Det ved to. Jeg ikke. Jeg er et. Så der er jeg ikke mere. Nej, det kan godt være, de bare tre. Ej, der var fire. Der ville han kan sige. Ham til sidst, ham lukkede jeg, så det kan jeg ikke være. Kan være, han er stukket, ikke? Og så er der ingen herovre, hvor jeg er. Du dør til bot, ligesom sidste gang. Skal vi gå til genbasen? Jeg håber det ikke. Fordi så kan vi få godt loot, hvis de kan åbne vaulten. Altså, I vok- jeg har 35 shotgun-skud. Så tager vi ikke herovre? Det er et spørgsmål. Ja. Har der også de der, jeg tror også, der er rigtig god loot. Ja, og måske er der en sniper, fordi der er robotter. Der er kommet nogen herude. Er det dig, Yusuf? Der falder træer? Nej. Så kommer der nogen. Hvor er det? Jeg er min vej. Jeg kunne se, at de falder træer. Bare væk. Ja, jeg falder træer herude. Hvad, vi er meget spredte, er vi ikke? Hvor er vi på vej hen? Jeg prøver bare at samle noget våben. Se, jeg er lige foran mig! Oh my god! Kom, Aisha! Der er to hold her! Jeg kommer. Det her, det kan jeg ikke klare alene. Vi gør også. Jeg er der næsten. Kan du se mig alle herovre? Der er to hold. Ja. Jeg skal med. Der er en på broen. Hvis vi bare kan få lov til at skifte af. Skal vi. Der er en af tipset, der har lukket en. Der er en lige op over mig. Der er nogen over alle. Hey, markerer sådan nogenlunde, hvor de er. Over på den anden her. Side. Herovre. Mozart. Lukas, nu tager du alt mit loot! Lukas, giv mig den! Giv mig min skar. Det er trods alt det samme med Grablon. Lukas, giv mig den.
Hun tog min grandpa. Oh my god. Ja, yeah, men den fik du også tilbage der. Hvor du tog mine ting, altså. Stop nu, stop nu. Begge to. Der er ingen, der skal tage der noget fra hinanden. Så bliver det sgu da godt spændt. Så kan man. Jamen, jeg fik den. De er derovre, og de er hernede. Jo, han er mig, der dræbte ham. Vi stikker af. Ja, men der er også nogen oppe på den anden side. Altså, vi stikker af, eller de stikker af? De stikker af. Men der er stadigvæk nogen derovre. Der er også et nyt hus herovre, kan jeg se. Jeg har ikke nogen SMG, og så har jeg den. Det irriterer mig. Jeg har slet ikke haft et win i dag. Kun haft anden plads og tredje plads. Det er jeg heller ikke. Er det dig, Skan? Hvorfor er helt derovre? Nej. Er det dig med en grappler, Skan? Nej, jeg må ikke. Jeg er klar over, jeg er 600 meter væk fra jer. Er der nogen hos mig, eller hvad? Hjælp! Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre, Skan. Har du? Yes. Kig, hvor lidt liv jeg er. Men hvor er han henne? Han er lige op. Ja. Er der nogen her? No. Jeg har ikke nogen der SMG. Ikke. Jeg mangler en SMG, altså. Bare lige skal ind i zonen. Er nogen gang nogen tak? Nej. Jo, jeg har. Ja, ja. Så pop den. Fordi vi skal langt. Mormor, kom! I skal bare til den lille bil. Mormor, jeg bliver på balancepad. Ja, det, jeg er bare løbet. Er der nogen herovre? Ja, jeg kan se. Der er et hold. Kan vi skyde? Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg er helt alene. Så bare alene? Ja, altså, jeg er langt bagud i forhold til andre. Jeg fandt sådan en stor kiste herovre med en guldager og... Er det en skar? Jeg fandt en guldskar. Ej, må jeg få den? Næh. Det var først, vil folk altid have den, mine skar. Det forstår jeg ikke. Jeg skal altid aflevere dem. Fordi Lukas tog min. Ja. Men er der nogen, der har skal vel ikke gå ud over mig? Jeg tænker, om jeg kan nogen SMG. Jeg har en pistol. Du går ikke! Jeg skal over. Hvorfor? Se han ved pil! Bananskin! Hvordan kan vi gå for hinanden? Jeg ved det ikke. Jeg er der er nogen der på øen. Vi skal gå på øen. Det er når vi skiller os op sådan her, så dør vi. Så lad os lige følges ad. Mangler du skudskan? Ja, kig selv. Det er jeg. Vi skal bare skynde os ind i zonen før de andre. Ja, lad os komme om. Er der nogen, der er sniper? Jeg er 30. Ja, jeg har 18. Kan det ikke have 30 hernede? Her, Josef. Ja, jeg kunne sgu ikke kunne... Jeg vil ikke sætte 30 her, hvis krigeren lægger sin 30 igen. I skal ikke være efter hinanden, jeg gider ikke. Har du brug for flere snipeskud? Nej, jeg har 30 nu, det er fint. Hvor er I henne? Vi har noget at sove bag træet. Dernede. Jeg vil ikke gå derovre. Nå, det er ikke en sol.
Og jeg ved, jeg har ingen idé, hvor jeg skal gå hen. Skal vi bare være klar til at spraye folk på øen? Men der er noget øen, der er inde i zonen. Jeg står her, jeg skal ikke derop. Der er rebootes! Ja, det er lige reboot. Man har ikke noget skyde med, mand. De har sikkert masser af det, der er lige op. Ramt 24. Det er jo heller ikke så meget. Man har ikke en idé om, hvor folk er bare indenfor. Vi skal nok ikke spille vores skud. Nok bedre at se, hvad pokker der kommer til at ske her. Nej, de må ud der, tænker man, hva? Har I lige set der? Hvad der kommer her? Hvis vi får næste zone, så er vi fucking heldige. Det er godt nok lidt spændende. Der droppet er drop. Hallo, 2 sekunder, det kan være for zone. Nej! Hallo, det her, det kommer til at blive 50-50. Nej! Hvordan? De var ude af zonen alle sammen. Var de alle sammen ude af zonen? Et helt squad? Alle sammen var ude af zonen. Hvorfor dumme? Det har sikkert været godt.